Her er det nye 5 fedeste features ved den nye E3008. Man får et frisk og moderne design, som der ikke skriger at se mig, jeg er en elbil. Det gør også blandt andet ved, at man får en rigtig fin frontgrille, som der er farvet indtil det matcher farven på bilen. Oven i det også får man døre, hvor der ikke er nogen gummilister på, hvilket gør, at det ser utrolig futuristisk ud. Vores nye LED-signatur med 32 pixels matrix LED-lygter, der gør, at det bliver mega fedt at ligge og køre om aftenen. Man får 360 graders parkeringssensor, 360 graders kamera, så der gør, at det er super nemt at parkere den. Når man kommer ind, kan man åbne bagagerummet elektrisk eller ved at sparke, og samtidig så har du en af de største bagagerum på markedet, som der er justerbart. Man får den her 21-tommers utrolig flotte wide curve touchskærm, hvor du har indbygget dit klima, sædevarme, ventilation i sæderne, alting, hele systemet. Oven i det får man også den her utrolig flotte touchbar, som der fungerer ligesom widgets fra ens iPhone. Sidst får man 16-punkt justerbare elsæder med lændestøtte, sidestøtte, som der kan justeres inden for skærmen af eller nede på knappen hernede. Der er memory, ventilation, varme og varme i rattet, samtidig med varme i bagsæderne, trukket i en utrolig flot naphaleder, og så til sidst, men ikke mindst, massage. Og fedest af alt kan den her også justeres. Det vil sige, at man får et par sæder, som der kan alt det, man har brug for. Så er der vist ikke andet tilbage end at sige, at jeg håber, at vi ses på Peugeot Viborg, fordi vi har bilerne klar til jer i flere forskellige farver, i flere forskellige udstyrsniveauer, ligesom vi vil have dem. Så kom ud og prøv den.